Jeg vil strikke de her 2 skuldersømme sammen. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har sat maskerne fra den ene skulder på en strømpepind, og maskerne fra den anden skulder på en anden strømpepind. Og så har jeg vendt vrangen ud af arbejdet, så når jeg lægger dem sammen her og skal strikke dem sammen, så ligger de ret mod ret. Og så bruger jeg en tredje pind til at strikke med. Og her har jeg en tråd, jeg har ladt sidde, dengang jeg var færdig med at strikke skuldersømmen. Så nu begynder jeg at strikke skuldersømmene sammen. Og først strikker jeg igennem første maske på forreste pind, og videre ind i første maske på anden pind. Og så trækker jeg tråden igennem begge masker og tager maskerne af. Jeg strikker ind i anden maske på forreste pind og anden maske på bagerste pind. Trækker tråden igennem, tager masken af. Nu har jeg 2 masker, der er strikket. Så nu kan jeg begynde at lukke af. Så nu løfter jeg den første over den næste. Og så fortsætter jeg med at strikke maskerne sammen og lukke dem af. Nu er jeg så henne og har strikket den sidste maske. Og så lukker jeg af. Og til sidst trækker jeg tråden igennem den sidste maske. Og hvis jeg vender den om og viser den fra retsiden, så får jeg ligesom en synlig søm, men en fin afslutning på skuldersømmen.